velkommen til den Hello, motherfucker. Olli og jeg gerne vil lave. Vi har taget beanbotten med i dag. Jeg har fandt sådan nogle her på nettet, som vi så også skal lave til, eller på vores allerførste video. Så det bliver sjovt. Det skal nok blive. Yes. Vi starter med en ikke så slem. Vi kan se den her. Det er en tandpasta eller blåbær. Begge to er rigtig gode. Så den bliver jo nem at klare. Der er ingen, der spiller den ud. Eller sådan en kylling. Har I det blåbær? Er det tandpasta? Ja, for det er så Skal ikke smage? Smager lige godt alligevel. Så har vi nået til Den grønne her, der er nok mange af jer, der har prøvet beanbusset. Det har vi også nogle gange. Men den her, det er græs. Nyklippet græs, eller eller pære. lime. Ja, Han er ny til det. det skulle lige meget. Den er fin. Den er okay. 3, 2, 1. Nej. Yes. nyklippet græs. Så cool. Jeg skal lige have spist. Hej, kan vi ikke sluge den? Jo. Jeg kunne seriøst sluge. Hvis jeg kunne sluge stinkende sukker. Så kunne du også godt sluge. Jeg er ikke også. Jeg er ikke fundet. Men jeg skal ikke ud. Jeg skal ikke have noget tisse der. Så er Vi du, tager lige. are you sure? Nej, bare ny. Okay. Jeg tror, jeg har fundet. Ja, Denne her, det er så kokosnød eller bacon. Shit. Men- Olie, plus med jord og 3%. Den er ikke så slem heller. nej, det er den ikke. Den er lækker. Ja. Især hvis man får baby med. 3, 2, 1. Smager sgu af babymos. Ja. Det er ikke slemt. Jo, ja. Hvad? Og kæft, hvor er det dårligt. Ikke allerede givet. Jo, det er eftertændet vand. Prøv at se, du kan også se det jo. Det er flot. For helvede, Geo. Ej, det kan få tandpasta ind. Den kunne jeg. Nå, Geo han var lige en tøs. Skal vi kaste os ud i den næste? 1-0 til Oliver. 1-0. Sweet potato. En rigtig god en. Mellem vores gode, som er Tutti frutti. eller stinkende sukker. Den har sådan lidt forskellige farver. Kan I se? Den er sådan lidt... Min har en masse forskellige farver. Ja. Den er... Men, skal lige have spillet til den. Ja, gør det. Fy for helvede. Nå, 3, 2, 1. Frutti. Stinkende sukker. For helvede, mand. Står den fandme i det? For satan. Det er ikke så godt. Og du stinkende sukker? Det er stinkende sukker. Jeg tager den her. Jeg må sgu Denne lille satan er en Saftig pære eller bussemand. Den er rimelig klam, kan I se. Den er sådan grøn, ulækker farve. Jeg har prøvet den en masse gange før. Jeg har aldrig fået pære. Så er det sukkerfabrik. Nej. Nej, bussemand, ja. Okay. Er du klar? Ja. 3, 2, 1. Jeg synes den. Fucking helvede. Og smager klar. Jeg skal lige have videre.
tilbage. Jeg bare håber, jeg ikke er en kylling. Jeg slugte jo min, for jeg er så sej. Og han der, han er bare en kylling. Det smager godt. Ja. Fy for helvede. Så må der bare være flere pærer. Nå, skal vi kaste ud i den næste? Denne lille her Lort. er enten bræk eller pære. Nej, peach. Altså, Jeg vil gerne bytte. fersken. Ja. Vil du bytte? Værsgo. Det må være en, der har fået meget gulerod der. Men Okay. det er jo en tykker mere. Og det skal lige siges, at det kan godt Den der pose. være, at det ser ud, at han har smidt 2 ud. Altså 2 mod. jo, hvad er det der? Det er noget fra pæren, som bare sad i tænderne. Nå, det var den der stinkende sokker, eller? Ja. Ja. Okay. Så er du smidt. Nej, du sådan. Altså 2 til dig. 2 til mig? Ja. Nå ja, det gør den også. Okay. Skal vi gå videre? Pære mod bræk. Hvem? Skål. 3, 2, 1. Nej, det skal ikke. Må du gå tilbage? Jeg fik sgu da også bræk. Det kan jo virkelig være. Ja. Nej, ikke den her. Hjælp, Jeg Gud, er hjælp. øjeblikket kommet til hundemad eller chokoladebrød. Og de er begge to fucking klamme. Ej, jeg synes chokoladeblødning, den er nemmere at sluge. Ja, jeg sluger den ikke. Kan vi bare blive op? Nej, det gider jeg ikke. Jeg kan ikke starte. Hvor mange har du spillet? 3. Jo, du spiller 3. Skal vi... Nej, du har sgu da spillet 2. Nej, jeg spiller 2. Ja. Du har spillet 3. 3, 2, 1. Jeg tog bare en. For fuck er der kun... Nej. Det er din valg. Det gør ikke noget. Ej, ved du hvad, jeg gider den ikke. Jeg gider den simpelthen ikke. Okay, Den her lille Laban er rådæg. Juhu. Eller smager bare godt. rødgård. Okay. Jeg tror faktisk, jeg gør den her. Så kan jeg gemme det tilbage for. Gå da smart. Jeg er easy. Kan jeg ikke bare spille den? Det må du gerne. 3, 2, 1. Fuck, for satan! Tykker min. Jeg er gået på toilettet. Au, min arm. For helvede. Ja, nu skal Geo jo æde noget chili. Og det bliver jo fantastisk. Så Geo, du skal bare, det er sådan en her, skal vi lige, den er jeg rigtig tager stærk. Jeg tager Meget stærk. Olli, jeg tager den. Og så skal der lige lidt på. Nej, jeg vandt jo lige lidt stort her. Med 1 mål, eller med 1 point. Skal vi bare fylde på. Det gjorde det godt. Lidt mere. Det var nok for Geo. Jeg kan da stille det over. Det er jo lækkert. Ja. Olli, går du ikke lige ud og hente noget mælk? Jo, jeg har faktisk det hele klar her. Jeg har mælk her. Hvorfor skal jeg tage det? Sur show, mester. Nå. Jeg skal lige have en lille smule mælk.
drikke det, og så hælder jeg det vand over, jeg er overhovedet ikke tørstig. Ja. Det er en lille skide, så skal du lave noget mere. Godt. Her får du lige mælk. Jeg vil lade være. Og så skal vi lige se. Vi kan faktisk også godt sige, nej, vent, inden du spiser den. Du kan også godt vælge. Du kan også godt vælge at tre af de brune hundemad og proppe dem i munden på en gang. Hvad fanden har du regnet med? Nej. Så tager den en chili. Det skulle jeg også. Ja. Skal vi ikke så komme i gang? Fine på Challenge Oliver Bæk. Kasaka, du skal lige i gang. Skal det? Ja? Er du serious? Nej. Så spis det. Kan vi klippe det på eller et eller andet? Nej, det er tøst. Det er tøst-tiden. Det er så dårligt. Spis det! Så ryster Geo, Og Geo, det er dejligt. Vi kan faktisk også, nu når det er Geo, vi kan lave noget sjovt, som ikke er noget med ulækre smage at gøre. Jeg tænker faktisk lidt, at nu når det er første video, skal vi så ikke prøve en Chubby Bunny Challenge? Nej. Gider du? Nej. Jeg gider det overhovedet ikke. Ikke hvis der kommer konsekvenser. Nej, det er det. Vi laver en sjov en. Jeg kan ikke lade ikke spise. Altså, det var bare... Geo. Jeg brækker mig lige super. Det var for et tilstand. Det skal du ikke gøre. Hvad vil du have at spise? Et eller andet? Jeg vil gerne smage godt. Okay. Kom tilbage lige om 2 sekunder, så kan jeg lige se Geo lide lidt. Det er dejligt syn, ikke? Ja. Så Geo, jeg har et tyggegummi med kirsebær, og det smager rigtig godt. Ja, det har jeg. Du er da ikke en eller anden... Nej. Så... Jeg er easy. Jeg snyder. Han var vel god. Ja, ikke? Hjælper det lidt? Ja. Så vi siger tak for den her gang.